Ah ja. Prøv at fortælle lidt om, hvorfor... Hvad? Hvorfor du underviser? Jeg brænder for det. Hvorfor? Fordi jeg kan se udvikling hos nogen, der er helt absolut blank for en for musik. Jeg stimulerer talenterne hos absolut rådt mennesker. De blomstrer op. Jo, jeg elsker det. قراره کجا بری امروز؟ سر کار. با کشلوار؟ خب، چه اشکال داره مگه؟ بله فرستیل در تو از پیسنین گو شوار مگه؟ دو لینه بکینی صوفان. یه؟ یه لاسلب. اون ات تنکه پا نول انن. مد این فرح لیسم اوتوریتیت، مکت، سلبه دو فولستندی ای. دو ویلر پا کلنگه. Okay. Sådan skal det være. Okay. Og husk, det skal være elegant. Ikke så hårdt. Ikke så hårdt. For det første, det er tonefejl i. Ingen. Prøv lige at tage det, ingen. Ja, yeah. Sorry. Ja. Det er alt for hårdt. Det minder mig om det... Arnold Schwarzenegger, der sidder og spiller klaver, jo. Prøv at rette din holdled. Det er der jo ingen rød. Tommelfinger på tangenterne. Nej, undskyld. Jeg laver fejl, når du rykker min hånd. Jamen, det bliver jeg nødt til. Okay, jeg prøver det igen. Det bliver nødt til, fordi det er, altså... Prøv at en ting. Kan du ikke bare sige, ja... Det kan jeg ikke. Men hvis jeg både skal spille tilbage lægen, og du samtidig retter... En ting, det er vigtigt. Det er meget vigtigt. Du vil lære at spille klavier. Okay? Yes. Det der er the Mountain Everest, min mand. Prøv at kigge. Ja. Op. Du er klatret fra hele vejen op til toppen. Mm. Du må aldrig undervurdere den. Aldrig nogensinde. Mm. Men du har også opnået din vis højde. Mm. Kig, kig, ja. Kig. Kig på dine venner. Ja. De kan jo ikke spille klavier ligesom dig i dag. Få en glæde af den højde, du har opnået. Kig ned vildt i dem. Nej. Nu skal vi lige tage det. Ja, det er fint. Hallo, Aizam Salam. Hvad er det nemt om så meget? Jeg skal gå 15 sharp. Jeg har unger i dag. Nej. Spil ind. Man خودم می دانم چیکار می کنم. Hamme chi taht kontrol mane. Na. ببین من میام خونه با هم صحبت میکنیم اوکی آخه من نمیدونم خواهر تو چرا باید راجع به این قضیه خودشو قاطی کنه شوهرش رفته گفته تو نتونستی پولشو پس بدی نمیخواد بهش گوش کنی اون فقط میخواد این داستان یه تراژدی درست کنه من خودم میدونم دارم چیکار میکنم یه برنامه نقشه دارم واقعا میخوام بدونم تو با این پول چیکار کردی سرمایه گذاری تو راجع به آموزشگاه پیانو منه الان نمیتونم راجع به صحبت بکنم مجبورم قطع کنم اوکی Det var nu med Mountain Everest, undskyld. Jamen, jeg prøver godt her med. Nej. Giv mig lige en chance. Giv mig lige. En
om på en ting. Johan, du tror, du kommer ind her i det her rum. Du begynder at taste på tangenterne og få lyd ud af det jo. Sådan er det jo ikke. Så snart du kommer ind og sætter dig ind for at klavere, du begynder at kommunikere med instrumentet med klangen. Lige nu begynder du at bokse med instrumentet. Det er jo ikke en fremmed objekt. Det skal være en del af dig selv. Du skaber stemning. Den stemning mangler vi, fordi du har ikke nogen forhold til musikken. Ja, okay. Det skal du skabe den forhold, inden du går i gang. Prøv at flytte. Hvad er det, vi hører? Damplokomotiv. Men det er jo ikke hvilken som helst damplokomotiv. Best friend of Charleston. USA's første damplokomotiv. Det sidder her. چه خبره؟ اینجا چه خبره؟ وقتی از کارات سردر نمیارم، مجبورم که خودم بیام بکنم. چون نمیتونه همینجور سرته بندازی بیای تو جلسه بانکی منو خراب کنی؟ اون سکول فسین کلسن. ببین، این جلسه کاری من اصلا اینجا جاش نیست. خواهش بکنم برگرد خونه. اون سکول آیا، jeg bliver nødt til at spørge. Jeg havde forventning om, at vi skulle finde en løsning på dit overtræk. 10 sekunder. Hvad har alt det her med det at gøre? I 1830'erne, lokomotiven fik sin første jomfruturen. Det var en stor begivenhed. Samme årstid sad Frédéric Chopin og komponerede Nocturne. Wow. Hvad er min pointe? Det er absurd, at i dag du sidder på en damplokomotiv og kører med 40 km i timen og kører hele vejen ned i Jylland. Ikke? Det tager for evigt. Men Bach, Chopin, Mozart, Beethovens musik er lige så aktuelle som i dag, som var dengang, da lokomotiven eksisterede i 1830'erne. Og det bliver lige så aktuelle de næste 200 år, når der kommer flyvende biler. Musik på tværs af tiden. Det er min opgave at lære håndværket til kommende generationer. Det er en opgave, som jeg er stolt af, og jeg tager det meget seriøst. Det er mit hjertebørn. Det er en virksomhed, som jeg etablerede i 2013. Min klavierskole. Det er hammerende svært at etablere en sund økonomi. Derfor jeg er her i dag, for at I kan hjælpe mig med at låne 100.000 kroner for at videreudvikle min virksomhed. Er det noget, I kan hjælpe mig med?
Altså... Mange tak. Der er ingen tvivl om, at, at det er vigtigt at føre musikken videre. Så må jeg så også sige, at jeg har jo et ansvar som bank. Og som jeres økonomi ser ud pt., så er et nyt lån ikke en holdbar løsning. Der må jeg melde rent bord. Jamen, jeg har glemt at se, at min kone, hun har jo en deltidsstilling i dag. Hun bliver om få uger fuldtidsmedarbejder. Ja. Der var ikke så godt, hun kunne hjem. Hvor er det, kan jeg bruge det, det? Måske i hvert fald. Det håber jeg. Jamen, super. Tillykke med det. Tak. Ja, ja, det kommer selvfølgelig til at gøre en forskel. Ingen tvivl om så, det. Så lad os tage det, når det bliver aktuelt. Det glæder mig til. Vi kan jo ikke ændre ved, at de sidste par måneder har jeres konti været et godt stykke i overtræk. نمی فهمم تو چرا نباید شغل معمولی داشته باشی؟ مگه تو مسئولیت نداری در مقابل خانواده؟ ببین ما جای دیگه هم پول داریم ها؟ میتونم بپرسم چجوری میخوای پول خواهر منو پس بدی؟ اگر جناب عالی سرکار عالیه نیومده بودی تو بانک امروز تمام نقشه من زدی ریختی به هم. میدونی چقدر کارت شرم‌آور بوده امروز تو بانک؟ من آدمای اینجا رو بهتر از تو میشناسم. 20 سال دارم اینجا زندگی میکنم. خرج خورد و خوراک و فوتبال رادین و سفرامون و تمام مخارج زندگی رو دارم من میرم فقط به خاطر راحتی شما؟ به خاطر ما؟ به خاطر ما؟ مگه فقط تو میری سر کار؟ منم دارم میرم سر کار. تازه بعد از کار میام خونه غذا درست کنم، ظرف بشورم، تمیز کنم. بعد شما میری تو اتاق میشینی فقط بس مزخرفا رو نگو. فکر نمی‌کنی داری نقش قربونی رو بازی می‌کنی؟ دماغ سرده، هواش تاریکه، دوستای منو معاشرت نمی‌کنی باهاشون. اصلا فکر نمی‌کنی اشکال خودته؟ رادین! رادین! بیا بیرون همین الان. یعنی چی؟ بیا بیرون کارت دارم. ولش کن. رادی جان بیا بابا جون برگرد تو اتاق اگه تو نمیخوای راستشو بگی بذار خودم به بچه بگم بمونم اینجا بمونم اینجا چرا به این میگی آخه چی کار میکنی؟ باید راستشو بگی اگه نمیگی خودم به بچه راستشو میگم ببین بابا جان بذار ایستی من بهت بگم عزیزم ما امروز رفته بودیم بانک کارمند بانک یه پکیجی برای ما درست کرده بود میخواست به اون پول بده متاسفانه راستشو بگو به بچه